Mit navn er Tanja Andersen, og jeg kæmper for dyrerettigheder. I dag er jeg sammen med Dorte, som er en af mine rigtig dejlige veninder. Og vi er på Roskilde Fjord til en af Plastic Chains arrangementer for at tage plastik op. Ja, og vi har brugt 3 timer af vores, næsten 4 timer af vores søndag på det her. Og vejret er fantastisk, og vi har samlet 26 kilo i alt. Kun os 2. Vi er mega stolte af os selv. Og så tror vi jo på, at der kommer sådan en, en ripple effekt. Ja. Folk har set os. Der har været mange, der har været nysgerrige, der har spurgt, hvad vi har lavet. Og vi har fortalt dem, at vi har været ude og samle skrald. Ja, og vi håber, at vores dag i dag kan inspirere jer derude til også at gøre noget. Også selvom der ikke er arrangementer, at I gør noget alligevel. Ja. I jeres dagligdag, at I tager det op, som I ser på vejen. Bare ned i lommen, kan I sagtens tage det, eller holde det i hånden, går til skraldespand. Ja, det er vigtigt, at I gør noget, og ikke går forbi der bare lader det være. Jeg tænker, at I har ikke noget at tage op. I har måske altid en lomme. I kan gå ned i skoene også, ved siden af skoen. Det handler om at tage ansvar, og det starter altid med os selv. Og være det kreative, så går det nok det her. Ja, det er præcis. Ja. Så vi er faktisk rigtig glade for dagen i dag, at vi har snakket om vind og vejr og haft det hyggeligt. Haft en venindedag, mens vi har gjort en stor forskel på moderjorden. Ja. Så vi håber, at jer derude gør noget som os. Tak skal I have. Tak. Og have en dejlig dag. Ja. Jeg kan ikke bare se, hvor folk er nogle svin. Det har ligget her i årevis. Fuck, nej, I prøv. Jeg må ikke bande på videoen. Nej, det er rigtigt. Men det er svært at lade være. Fordi det er vokset fuldstændig Vi kan til godt. Vi med kan alt muligt. Og for man kan jo heller ikke se det nu, fordi det ligger dækket af græs og alt muligt, ikke? godt. Prøv at se Så er her. det jo, ja, Ej, vent. lige præcis. Ej, men det er jo helt grotesk. Og så er der mere plastik under. Også plastikpose. Der er spændende ting her. Altså, jeg ryger på røven. Men, Ja, bare du ikke ryger over i kameraet. nej, det gør Ingen i kameraet, tak. Det ser ud som om, det er et dyrt kamera, nemlig. Ja. Oh my god. Der er mange kilo her. Fandme så, mand. Vi gjorde det. Og så filmer vi lige trofæet her. Lægger den lige herop. Den er 2. Et stykke fiskenet og plastikpose. 3 poser er det blevet til. Den er den 3. Ja. Og vi skal op og veje den nu. Ja. Og det bliver til 30 kilo her. I er skide seje. På High 4 five. timer. Yes. Yes.